God aften. I er meget undskyld, jeg skal lige have justeret bordet her. Jeg skal lige se på min skærm. Den er jo altid lidt efter, jo. Så tror jeg, vi er ved at være der. Jeg skal lige kigge. Pyramiderne, det er varmt. Nå, det må bare være sådan der. Det er super. Så. Nu må vi se, om der overhovedet kommer nogen på i dag. Skal vi se løje? Nu er det varmt. Ja. Au, selv min kaffe er brændende varm. Jeg tror sgu ikke, at jeg har brugt nok mælk i. Nå, det er ikke nok at gøre. Oh, jo. Jeg giver det lige et minut tid endnu. Ja, det er varmt. Faktisk meget ufa. Ja, jeg har det også varmt. Ja. Yeah. Sådan er det. Sådan er det. 1, 2, 3, væk. Det skulle jeg ikke have lyst derpå. Det er ikke ret ligeglad med. Jeg vil falde ned af stolen, hvis de gjorde det. Hej, man. Nå, jeg mangler en klud, kan jeg se. Så. Ej, Helle. Jamen, det er jo fordi, når jeg går i gang, så ved jeg jo ikke helt, hvad det er, jeg vil lave. Eller jo, jeg ved godt, hvordan jeg går ved her albumet. Men jeg ved jo ikke helt, hvordan jeg gerne vil have tingene indeni os. Og det er jo lidt af et dilemma for mig en gang imellem. Og så kan jeg jo ikke begrænse mig. Det ved du jo. Altså, jeg har jo altid det hele fremme. Ja. Men sådan er det jo. Er du også ved at være klar til i morgen? Nå, klokken er 8, kan jeg se. Jeg vil bare lige kort vise alt det her blonde værk, jeg har lavet. Det var da det var, jeg lavede de der papirer også. Der farvede jeg også nogle blonde her. Og de har fået de skønneste og fedeste farver. De her, det er noget fra min brudekjole af. Den er blevet super flot nu. Og lidt mere blonde. Og lidt endnu mere blonde. Og her der har vi så noget seam binding. Og det her, det er sådan noget gagebind. Og så er det sådan blonde. Jeg ved ikke helt, hvor den her stammer fra.
Udover at jeg ved, at det er Jytte, der har givet mig den. Men hvor hun har den fra, om det er for en kjole eller et, hvad det er, det ved jeg ikke. Men den er faktisk rigtig fed. Jeg har den. Har dem også i lidt andre udgaver også, som hun har givet mig en gang. Så jeg tænkte, at dem lægger vi lige her op til at starte med. Og så var jeg lige inde. Jeg følger jo en, der hedder Tracy. Og Nick the Booksmith. Tracy, det er Tracy Fox eller andet. Hende og hvad hedder hun? Nick the Booksmith har lavet dem her, så man kunne printe ud. Og de var freebies, og nu kan jeg selvfølgelig ikke huske, hvor fanden det var, jeg fandt dem hen, det er klart. Det er så irriterende. Så det har jeg siddet og skrevet ud, eller printet ud. Og så tænkte jeg, det kunne vi måske bruge til nogle af vores ting her. Bare se, når man får bare sådan noget kaffebørg bagpå. Det bliver utrolig flot. Wow. Og se her rigtigt. Det er helt vildt. Ej, nu kommer solen og blænder mig. Nej, det var ikke godt. Sol går væk. Og så lavede jeg jo den her pose her. På mit M5'er. Jeg tænker, at det kunne godt være, at vi fik brug for den inde i det her junk journal her. Men lad os se. Og lad os så komme i gang. Hej Malene, og velkommen til jer til dig. Nå, men jeg havde gjort det, at vi skulle tage udgangspunkt for den her. Den her har to signaturer. Og den er, der er brugt noget mintag mønsterpapir. Men jeg tænker, vi skal ikke bruge mønsterpapir. Jeg tror, vi springer det der mønsterpapir lidt over. Og så farver vi selv vores sider. Det tror jeg vil være fedt. Og så skal vi lave nogle lommer og sådan noget her. Og bemærk, at jeg har ikke syet det her. Jeg har brugt elastik. Jeg tænkte, vi skulle prøve noget nyt. I stedet for, at vi skal altid sy. Og så ser det sådan her ud bagi. Der kan man lave alt muligt, og du kan proppe en ekstra en ud over, så man dækker det her. Man kan også gøre det op her og op her. Og køre den ned igennem, så den kører ned sådan. Fordi på den her, der har jeg prøvet at se, om jeg kunne lime den. Det er lidt svært. Og ellers så kører papiret her bare rundt i en rundkreds, skulle jeg til at sige. Kører rundt. Det var ikke så godt. Og så den her tab her, det er godt nok for noget infirmary, jeg har fået på et tidspunkt. Og så tænkte jeg, så kunne jeg lige så godt prøve og selv at lave en, hvis det var det. Så jeg synes da, at vi skal hoppe ud i det. Jeg har også taget lidt frem fra Helle, jeg har fået i dag. Og jeg har fundet lidt andre ting også, jeg tænker, vi skal bruge. Men lad os starte med vores album. Det er jo det, vi skal i gang med. Eller vores junk journal. Nu har jeg noget ganske almindeligt hvidt karton her. Det tænker jeg, at vi skal bruge. Jeg skal lige have min skærebørge her. Sådan der. Og vi åbner den her. Sådan. Det vi først og fremmest skal lige gøre, det er at se, hvor lang er den. Og den er 28 cm. Og det er jo så 14x14. Men vi skal jo lige bruge en lille centimeter her. Så den bliver altså 13x14. Men det gør jo ikke noget, det kan man ikke se. Så vi siger 13 her. Fjerner den der. Og falser. Og så siger vi 14. Og falser. Nej, ikke 14. Vi vender den om. Nu skal jeg passe på, at jeg kommer til at lave noget dumt. Og 13 også her. Åh, det er 2 cm den får så. Det var jo ikke så godt. Nå, skidt pyt. Jeg tager det som en udfordring. Sådan der. Så nu hedder den så 13x14. Og det her karton her har jeg købt hos Hobbybåden. Det er det, der ellers normalt hedder 28x14. Og det er glat. Meget, meget glat papir.
Og jeg synes, det er meget lækkert ja, kvalitet i det. Jeg er rigtig glad for det her. Ja. Hej Hanne. Hanne skriver, hej Pia, følger jeg med. Men har ikke noget parat. Jeg kom jo først fra ferie i går aftes. Det er da også helt okay, Hanne. Så er det altså en god tur. Nå, så skal vi have den her. Den skal så også hedde 13 gange 13. Så vi tager den her. Og siger 13. Falser. Og siger vi 13 gange 2. Det er 26. Smart. Så der skærer vi. Og så har vi sådan en flip her tilbage. Gem den lige. Det kan være, at vi skal bruge den. Og så folder vi den bare. Sådan der. Jeg tænker, vi skal bruge, lad os se, tre signaturer nu. Og nu den er lidt større. Men det gør ikke noget. Og vi siger 13 igen. Fjerner den lyserøde, falser. Op til 26. Og skær. Sådan der. Og husk, I kan sagtens bruge mønsterpapir til det her i stedet for, hvis I hellere vil have det. Nu bruger jeg bare lige det her, fordi jeg havde det lige inden for rækkevidde, og jeg synes, at det var et lækkert papir. Og jeg elsker jo selv at farve min egen papir, så det er jo dejligt. Vi fjerner lige den der. 13, og så op på 26. Og vi skærer. Sådan der. Så har vi tre signaturer. Sådan. Så lægger vi lige den til side. Bare se, at det kommer til at se sådan her ud cirka. Når det er i... skal gøre den klar. Vi fjerner lige den her, kan vi ikke bruge til noget. Sådan der. Jeg spurgte Hanne, om det var en god tur, og Hanne skriver, det var en god tur, masser af sol og hygge. Åh, det lyder dejligt. Skål i kaffe for det. Det lyder godt. Jeg elsker at høre om folk, når det er, de har været på ferie. Jeg bliver misundelig, men på den gode måde. Og jeg synes bare, det når folk de fortæller omkring deres ferie, så er det altid så spændende, synes jeg. Nå, så har jeg jo lige farvet nogle papirer. Og jeg har fyldt den her, som der fulgte med i min... trolley, tror jeg det hedder, min vogn til når jeg skal nogle steder. Og den har jeg simpelthen fyldt op med affarvninger og diverse ting og sager. Og så var der også de her små gaveposer, jeg tænkte, dem kan vi nok også lige prøve et par stykker af. Lad os se, de er nok lidt for store til det her album her. Hvad har vi ellers her noget? Det var bare gaveposer. Good, good, good. Og hernede. Lad os lige se på. Den er da kommet forkert, den her. Jeg tager den lige ned, så jeg kan bedre se. Anne skriver, jubi, nærmer. Der er jo og snart på Bujo. Og styr på min hverdag. Åh, det lyder godt. Nærmer sig. Okay. Yes. Og Jytte skriver, hej, er lige kommet hjem på besøg hos søn og svigerdatter. Kigger lige lidt med på sidelinjen. Det gør du bare. Hej Jytte, velkommen til. Og han skriver, jeg elsker at se billeder for andre sviger. Ja, det gør jeg også. Jeg synes altså, det er så spændende, altså. Det var godt nok lidt for brune til de der. Og jeg kan godt love jer for, mine papirer, de... dufter bare kaffe. Jeg tror, vi tager dem der. Og jeg har ikke noget strygejern, så jeg kan ikke engang stryge papiret. Så det ser bare ud sådan, som det gør. Så tænker jeg måske også lidt linjeret, har jeg også fået lavet.
Hvor har vi gjort af de andre her? Her var der noget også. Nej, det bliver sgu nok også for stort. Det bliver også nok for stort. Vi prøver også lige med det her først. Og ser, hvordan det kommer til at hænge sammen. Fordi det, vi skal have gjort her, det er, at vi skal have skåret dem over på midten her. Så de kommer til at passe med 13x14 cm. Hold da. Der kom min motorcykel. Så vi lige siger lige her. Det gør ikke noget, at de ikke ligger helt perfekt. Det gør ikke spor. Hey, ved I hvad? Vi kan lige bare lige gøre sådan her. Og I så dem godt ind her. Og så siger vi 13 her. Nej, vi skal sgu da have den skåret over. Hvor meget er den på? Så vender vi den da bare op, Pia. Så kan vi gøre det sådan her. Og så skærer vi ned. Nu må vi se, om min kniv kan skære. Det kunne den. Ta-ta! Og så siger vi, der er den her. Den var 13. Jeg skulle så have været 14. Vi gør ikke noget, vi bukker den her. Sådan der. Dem her kan vi måske bruge på et andet tidspunkt. Vi tager ikke flere af dem her. Jo, lad os lige tage en mere. Vi laver den her 14 i højden. Den her gang. Og bukker dem ind. Sådan der. Se med den der. Vi tager nogle af de her. Ser det sjovt ud, ikke? Vi kan tage nogle, der nogenlunde lige her. Prøv at se. Her der havde jeg lagt noget, noget bånd. Det ser lidt sjovt ud. Så vi siger, at den skal være, nu skal vi jo lige være 100% sikre, ikke også? Det var ikke den der. Der var den. Den er 13 den vej, og 14 den vej, så i højden skal den altså være 14. Det må være højden, den her. Det er godt nok tykt, det her. Prøv at se, der stod der noget på en af mine papirer. Det var faktisk en kuvert, jeg havde nede under. Det var for Jette. Så vi siger 14 i højde. Så begynder den at fnulle, kan I se det? Så er det snart tid til at skifte kniv igen. Det er godt nok, det går stærkt lige i øjeblikket. Men nu kan jeg lave også meget. Nå, så skal den her være 26. Bøjt. Det er der. Folder vi også bare lige. Hej Solvej. Og Solvej skriver, hej Pia. Havde nær glemt at følge dig i aften, da jeg sidder her og venter på at blive mormor. Ej, er det ikke sket endnu? Hun blev sat i gang i formiddags. Det lyder spændende. Nøj, jeg krydser fingre for, at alt bare kommer til at gå godt. Nej, jeg har ikke nogen pose. Dem her det herovre. Og dem her gemmer vi jo selvfølgelig også. Det er godt nok blevet tykke. Det er ellers printerpapir. Ganske almindeligt printerpapir. Det er blevet rigtig tykt. Så det er sjovt. Nu gør jeg sådan her for at se. Skal den være 13 her. Sådan der. Og hører den i højden. Så kan vi gemme den her også. Sådan der. Vi folder også i den her. Jeg tror bare, vi folder dem alle sammen til at starte med. Han skriver, har prøvet at lægge kaffepuder på papir.
venter på, at det bliver tørt. Det var også det, jeg prøvede med mine kaffepuder. Det er for meget, meget længe siden, som jeg satte link op til. Men jeg lavede jo en film her forleden, hvor det var, at vi skulle bage det. Og det var jo rigtig fedt, synes jeg. Super hyggeligt. Men nøj, mine fødder, de var helt færdige. Det er sådan, at jeg har betændelse i mine fødder, og jeg først lige kunne komme i forbindelse med min egen læge her i dag. Og jeg kan kun komme til, eller jeg kan først komme til på tirsdag. Det synes jeg er sat meget ringe, når det er, man tænker på, at man har betændelse i benene. Nå, lad os lige se her. 1, 2. Jeg kan tage nogle af dem her også. Og putte på her. Så er vi her. Det er bare at lægge dem sammen, sådan som man tænker, man gerne vil have dem. Og det gør ikke noget, at de ikke er lige store, nogle af papirerne her. Det gør slet ikke noget. Men de skal bare helst være i samme højde. Men man kan også have dem inden her, hvis det er det, man gerne vil have. Nå, vi skærer lige dem her ud her. Og siger 13 først. Og så 14. Jeg skal jo helst gerne have lige mange. I hvert fald, ellers kommer det til at halte og se forkert ud. Det går ikke. Mange har vi her i. 1-2 stykker. Så er vi her i. Så er vi kun den her vej. Så er den der. En undertur her også. Så er den der. Så laver vi lige den her også. Tretten i bredden. Og 14 i højden. Og det er centimeter, vi snakker om her. Og så har jeg sådan en kasse stående der med alt muligt også, jeg tænker, der godt kan bruges til vintage look. Eller vintage ting. Og så har jeg jo mine stempler fra i går. Dem har jeg også stående fremme. Dem er slet ikke. Hold da. Jeg tror, hvis ellers jeg må have skiftet nogle, hvad hedder det? Ja. Så tager vi lige tre af dem her. I højden. Jeg skal skifte kniv. Det er det, det hedder. 13. Og så har jeg prøvet noget i dag, som jeg gerne vil vise. Det var faktisk rigtig sjovt. Så tager vi lige alt det her papir her. Og lige smider. Hvor henne? Jeg kan smide den lige herovre. Så tager jeg lige ned på gulvet. Det her, det var det indpakningspapir, som Elle, hun havde pakket min gave ind i. Se det her. Og så har jeg proppet ganske almindelig olie på. Helt almindelig olie. Massage, babyolie. Og så og lige brugt den som en lille lomme eller et eller andet. Den er stadig en lille smule fedtet, men nu har jeg også først lige lavet den i dag, så ja. Nå, men der havde vi jo så tre her.
Den her er det ikke for skåret. Sådan der. Jeg vil ikke med det der papir også. Så det er da også værd at prøve, hvis I har lyst til det. Jeg kan godt vise her i morgen måske. Se, så tager jeg bare dem her. Og se, det har ligget oven på et papir, hvor der var stemplet. Så ser det sådan ud nu. Det er altså rigtig sjovt. Jeg synes, det er super sjovt det her. Sådan der. Sådan. Så er de skåret. Lad os se, om de passer ind her. En af gangen. Ui. Der kunne man også lade være med at bruge dem, og så bare kun bruge de her. Men jeg kan godt lide, at der kommer de der signatur, for ligesom at skille dem ad og sige, nu er vi inde i det her, og nu er vi inde i det her. Men vi lægger lige den her væk, fordi vi skal lige have lavet den her færdig. Vi gemmer også lige den der. Jeg synes, vi skal have lavet et eller andet smart udenpå her. Så jeg tænker lidt, at vi skal måske bruge lidt af det her, jeg har fået af Helle. Og så tænker jeg måske, kan vi se her, but, ned her. Jeg tror, vi klipper over her. Vi har saksen. Kan vi se, det må cirka være her. Under klippe papiret selvfølgelig. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Vi skal helt herned og klippe. Og det gør ikke noget, det ikke er lige. Det har jo sin charme. Godt, så pakker vi lige den her væk. Det er rigtig flot det her, jeg har fået Helle. Super, super flot. Og så tænker jeg, vi skal lige have klippet den over her. Midt på blomsten. Og så også ved den anden blomst. Undskyld, hvis jeg kommer ud af skærmen, så må jeg lige sige det. Sådan der. Og så gemmer vi lige den her. Vi fjerner lige den her. Det var da irriterende at spørge. Sådan der. Jeg har også fundet lidt vaschetape her. Jeg tænker, at det skulle vi også prøve at lege lidt med. Skål! Yeah. Nå, men så tænker jeg, at vi skal have den liggende sådan her. Det er stadigvæk for meget. Den anden vej ville det så være bedre. Yes, ved du hvad, det gør vi. Så er det lige, at de passer sammen. Selvom jeg lige har klippet midterstykket af. Den tager vi. Men først så skal vi lige have farvelagt den her. Og dem har jeg sat derovre. Jeg tror i... Skulle vi tage noget tea-dye den her gang? Bare lige for at lave en lille afvikling. Måske. En god idé det er lige at teste det på et stykke papir. Den der vintage photo, jeg har på her. But. Lad os så se. Har vi et stykke papir, der vi her. Der er noget, det ved her, vi lige har klippet i. Lad os prøve at se, om det kommer til at matche den farve, jeg tænker, at jeg går på her den i. Vi prøver lige at gøre der tricks. Ja. Elle Belle mig fortælle, at det bliver godt at tricks, tror jeg. Eller lad os nu se.
Hvad har vi ellers? Ikke det. Den er her, lille ven. Valnøtsten. Ja, den er altså også lækker. Det var det, vi skulle prøve den i stedet her. For lyst det der. Ti der er noget. Så det er det der ulempen ved den her kasse. Det er at de står af helvede ned i den der. Men ellers så står den jo fint. Jeg kan godt lide den æske. Sådan der. Yes. Det er den farve jeg vil have. Vi fjerner den der. Så fjerner vi den der. Og så bruger vi den. Og så tager vi lige en bådsabitut og lige tørrer af. Og det kan være, at jeg lige skulle også lige lave lukningen en gang. Så den er klar til brug. Fordi jeg tænker, at vi skal have... Vi skal have et ekstra stykke papir på. Nu kunne det godt være, at den her var måske overflødig. Med den her på også, når der kommer en lukning. Lad os lige prøve en gang. Jeg vil jo rigtig gerne have en speciel lukning. Så havde jeg en rest her. På tidligere. Så den skal være 14 i højden. Vi åbner lige her. Den her faktisk. Den er 14 der. Og så tror jeg, vi skal have den i... hvis vi bukker den på 1... 3 cm. Og så folder vi den der. Så falser. Og så tror jeg, at vi skal bruge 5 cm. Det passer meget fint, tror jeg. Så kommer vi op på 8 cm. Og det skal vi. Sådan der. Og så bukker vi den lige her. Og så runder vi lige hjørnerne. Og det gør vi også lige... Nej, det er sgu lige bare. Vi venter med at runde de andre hjørner. Men vi kan godt lige tage den her. Fordi det er så endnu en ny lukning. Hvordan vi kan have den lukket sådan her, så skal jeg da også lige have den lavet anderledes. Det kan jeg da se. Fordi vi havde jo... Vi havde jo 2 cm der jo. Og det bliver vi jo så også nødt til at have ned i den anden ende, ikke? 2 cm, ja. Så vi gør lige sådan her, og siger, at den var på... Så er det på 5. Vi prøver lige 5. Og lad os lige se, hvordan det så ser ud. Sådan der. Ja, så skal vi have den her bagpå. Så vi får en lukning, der ser sådan her ud. I stedet for. Jeg bliver bare træt af alle lukninger, de ser ens ud efterhånden. Så jeg vil have en anden slags. Og der kan det der sagtens sidde på bagefter, jo. Har vi den her, så kan vi godt have dem her liggende her. Kan jeg bare lige måske skal vende den om så? Nej. Vi retter dem bare til. Men det er også lige meget, der kommer jo noget papir alligevel. Og skal ligge. Vi tager lige en fra. Og husk nu at gemme, fordi vi kan jo bruge det til en lomme eller et eller andet sjovt. Så gem den endelig. Sådan der. Jeg er altså ikke lige den bedste til at, at klippe mit død i.
Hanne skriver, hvor lang tid har du brugt på at forberede dig til det i dag? Og jeg har brugt stort set hele dagen til at, sådan, at nogenlunde sige til mig selv, hvad det er, jeg godt vil og hvad jeg ikke vil. Men det bliver jo aldrig sådan, som jeg rigtig gerne vil jo. Jeg laver lige rundinger her. Sådan der. Er jeg ikke forberedt nok, Hanne? Og det gør vi så også på bagsiden, tror jeg. Sådan der. Og så limer vi lige den på med det samme. Der er stadig ikke nogen pose, det må komme herover lidt. Sådan der. Jeg er jo ikke den største person, der forbereder mig jo for meget. Fordi jeg kan godt lide, at tingene bliver også sådan, tilfældigt og sådan. Men jeg kan også godt lide, at jeg ved, hvad det er, jeg skal lave. Så jeg ved jo, det er en junk journal. Mini junk journal. Sådan der. Så skal vi lige beslutte os for, hvilken af siderne vi vil have fremme. Vi tager bare en af dem. Og lægger helt op til. Det eneste tidspunkt, jeg har forberedt mig, det er, når jeg skal undervise, for eksempel i virkeligheden. Ligesom jeg gjorde herhjemme. Jeg kan godt lide at være forberedt. Men ellers kan jeg også godt lide, at det er lidt uforudsigeligt. Så jeg så ser den allerede sådan her ud. Og så kan vi bare have lavet en lukning her på et tidspunkt. Men lad os lige farve. Og vi bruger en walnut stain. Valnød. Og så farver vi bare kanter. Anne, fanger du mit svar? Man kunne jo selvfølgelig også bare have taget et brunt karton, eller som jeg var inde på tidligere. Hvad hedder det? Et mønsterpapir, ligesom jeg havde gjort med den anden. Men den her vil jeg gerne have anderledes, fordi jeg vil helst ikke lave to ens. Det er lidt kedeligt. Og I kan desværre ikke smule i filmen. Den her vej. Og så tager vi den her vej. Vi tager den næste. Jeg blev distraheret af noget larm udenfor. Det var ikke godt heller. Jamen, som jeg sagde, at jeg har brugt næsten hele dagen på at forberede med, hvad for nogle ting, jeg gerne vil bruge osv.
Men ellers er jeg jo ikke den store, der forbereder sig helt jo. Udover når det er, at det er undervisning herhjemme, så sætter mig meget mere ind i tingene og har øvet meget mere på det. Her der, jeg vidste bare, at jeg ville lave en junk journal. Og det er fint nok for mig. Jeg ved ikke, om det var svar nok. Se hvor beskidt den bliver. Det gør ikke noget, vi prøver bare papir på. Jeg har det ikke taget her. Og så har vi også det her i midten. Så vender vi dem om igen her. Good. Og så venter vi lige med signaturerne. Vi skal lige have vasket det her af. God aften, Lisbeth. Har vi ud af skærmen i dag? Det er ikke så godt. Lad os lige se, om vi kan ændre det her så. Lad os lige prøve at kigge her. Fordi det er ikke godt. Og så tager vi lige min fiberklud. Og det er jo ganske almindelig fiberklud. Jeg er så glad for, at jeg har købt en hel pakke med en masse i. Over i Netto på et tidspunkt. Sådan, nu skulle jeg gerne ikke komme ud af skærmen. Nu har jeg også det nederste af min måtte med her. Sådan der. Så skal vi lige have fundet en lukning, som vi gerne vil have. Jeg skal lige se, hvad jeg har hernede af metaldæmser. Den her gider vi ikke. Skulle vi tage den der i dagens anledning? Det tror jeg, vi gør. Og der har jeg også sådan nogle her sjove nogle her, og lidt større og lidt mindre, og hjerter og alt muligt sjovt. Måske. Nej, det kunne vi ikke. Kan vi lige rykke den der så? Jeg tror snart vi får regn. Det ser sådan ud. Det blev helt sort lige pludselig. What? Det var godt, Helle. Helle skriver, jo tak, jeg tror, jeg har brug for at få styr på, hvad jeg skal lave, og hvad jeg skal bruge. Hvad er det, du mener, Hanne? Hvad er det, du skal have styr på, at du skal lave og bruge? Jeg håber, det holder det her. Det er da lige før, vi så skal have alle signaturerne herover. Så man åbner op sådan. Så vendte den den anden vej. Det kunne da være lidt sjovt at prøve det. Have den her vej så måske. Ved hvad, det gør vi. Det gør vi. Vi gør det.
Sådan der. Jeg kan lige finde midten af det her. Cirka. Vi finder lige min lille nålbørste, eller børge her. Jeg kan lige se den, der var. Jeg har heller ikke fået nogen af mine... Nå. Jeg kan godt se. Sådan der. Sådan der. Og så finder vi lige. Nej, ikke guld. Det bliver for meget. Lad os se. Nogle bitte, bitte små nogle her. En her. Og en her. Jeg ser, om de er samme farve. Den ene passer der meget godt. Men det gjorde den her ikke, den var sgu for lys. Gå det væk med dig igen. Den her måske. Oh. Det er godt nok svært. Den ene er sølv, og den anden er guld-agtigt. Den er mere rød i det. Nej, nu må det holde. Hvor mange farver er der hernede i? Nå, vi tager dem her. Og vi skal have to mere, jo. Det var den farve, det var det ikke. Åh, oh, ja. Yeah. Der var godt nok meget sølv. Her er der nogle stykker. Jeg passer marker. Jeg tror, de passer nu. Yes. 4 stykker. Tak. Jeg ser også i den her æske, jeg fandt nede i Gørlo legetøj. Den aller sidste, de havde tilbage. Så jeg spurgte hende, om hun ikke kan bestille nogle flere tilbage. Eller, yep. Så er det min klips hernede i. Skidesmart. Nå, vi tager lige den her. Og putter på her. Det kunne så være, at vi lige skulle have proppet noget krimskrams på her først. Vi kan lige vende ud til siden. Jeg skal finde på at proppe på her. Lad os se, lad os se, lad os se. Jeg kunne jo putte det her på, jo. Nej, det ville være flot. Jeg klipper op her. Sådan der. Og... Jeg vil lige have lagt den i den. Sådan der. Please, klip lige. Det er nogenlunde lige. Sådan der. Så kan vi gemme den her til senere. Hanne, hvad er det, du mener, at du skal have styr på? Med hvad du skal lave, og hvad det er, du skal bruge? Når jeg kan hjælpe dig med eventuelt? Nå, så limer vi lige den her på. Men jeg tror faktisk, at vi skal bruge den her glossy essence. Så lige at lime den her på. Jeg går ind og sidder med her fremme. Jeg tror, vi er den der side, tror jeg. Nej, den der side.
Nej, den der. Det er sgu ikke til at finde ud af. Hvad hende fru Hansen her, hun ønsker. Og nu putter jeg ikke lige ud til hele blondekanten her. Så det gør ikke noget af den flower power. Men vi skal helst gerne lige have den ud til kanten her. Ellers så kan jeg selvfølgelig bare søge den på. Det var jo også en mulighed. Bare sådan her. Trykker lige godt ned på den, og jeg måske har fældet fingre. Så. Den ser godt nok meget lys ud på min skærm. Den der blonde der. Men den er altså mørkere end den farve. Det er da lidt sjovt. Så prøver vi at proppe dem lidt på igen. Min syl var der. Eller syl og syl. Sådan der. Nu prøver jeg lige på at lave hul i den her, så vi kan se, at det her, vi skal igennem de der brads der. Sådan der. Så prøver vi lige at sætte dem på med det samme. Jeg er helt sikker på, at det er den rigtige vej, vi vender den. Fordi den er blank, eller flad, eller hvad det hedder, på den ene side, og den har mønster på den anden. Så det er vigtigt, at man får den sat rigtigt. Vi starter med den her. Sådan der. Her der skal vi selvfølgelig have den mast helt ned i bund. Ikke ligesom når det er, vi laver de andre sjove ting, hvor det er, der skal være lidt luft imellem. Ja, der skal den bare være skru godt til her. Og så vender den lige om, sådan, så den ligger vandret. Fordi så lægger vi noget hen over bagefter. Så det ikke er til en gene for selve albumet. Hvis du ikke du kunne... Okay. Jamen, det kan man sagtens. Det er faktisk rigtig god lim til sådan nogle ting her. Også til metaller og sådan noget. Sådan der. Så. Du får lige have den rette her. Så har vi den her. Se hvor fint det bliver. Og så skal vi have den her på, men den venter vi lige. Venter lige med den sidste her. Fordi vi skal også have lavet et eller andet her. Jeg tænker, at vi skal have den sådan her måske. Den vej. Brit. Lad os lige se her med den her på. Hvor langt det kommer til at være. Cirka sådan der. Og den kommer til at være inde under her. Sådan der. Vi prøver. Så tager vi lige klods i og sådan igen. Men det gør ikke noget, at de ikke er lige, fordi jeg putter papir på. Her gør det heller ikke noget, at limen ikke går helt ud til blondekanten her. Sådan der. Jeg klipper lige noget af den her kant af. Man kunne jo selvfølgelig også bare have valgt at klippe meget mere af. Jeg tager den her. Nu gør jeg det på bagsiden jo. Det var jo ikke så godt, Pia. Nu bliver vi også nødt til at vende den her på bagsiden. Okay. Fair nok.
Jeg måtte også lige gå i bad en gang her i eftermiddags. Det var simpelthen så varmt. Jeg sad var nede efter min pakke. Og jeg måtte også lige hurtigt bade efter jeg havde spist, fordi jeg kunne godt nok ikke holde det ud. Og så tog jeg bare et totalt køligt bad. Min hovedbund har en tendens til at blive mega mega hot. Og så er det ikke til at holde ud at være nogen steder. Men lige så snart min håndled og mine fødder de er kolde, så har jeg en dejlig temperatur. Så jeg burde have sådan en balje, der står lige her ved siden af. Sådan der. Med den der ned på her. Jeg vil nok lige have et eller andet her. Jeg tænker, vi kan måske klippe den her over. Nej, ved du hvad, vi har der mere af det her. Fine noget, så måske kunne vi lige give det her noget farve. Inden det tørrer alt for meget. Så det ikke er sådan noget helt hvidt. Hanne skriver, så lærte jeg noget nyt. Har brugt den oven på farvede ting. Okay. Jamen, du kan sagtens bruge Glossy Essence til lige nøjagtigt, hvad du har lyst til. Hej Pia. Den her lookabrow der, den har jeg fra... jeg tror faktisk, det var AliExpress. Ellers var det Wish. Eller eBay. En af dem. Sådan der. Så er det ikke sådan helt hvid farve. Og jeg tror faktisk, jeg gav... Ja, hvad gav jeg for dem? Jeg tror, jeg gav 20-30 kroner eller sådan noget. Jeg tror, vi popper sådan her ud på siden her. Passer det så ikke med begge sider? Good. Nej, de er lidt længere endnu. Sådan der. Og Lene skriver, hej Pia, laver lidt imens jeg lærer af dig. Okay, det var hyggeligt. Det er dejligt. Og Helle skriver, det er også varmt med alt det hår, jeg har. Det er både fugt eller tungt og langt. Jamen, det er mit også. Og det er brug. Så skriver Hanne, så har jeg det nemt. Ja, med dit korte hår. Hvad det hedder på engelsk, Pia? Prøv at skrive L-O-C-K. Prøv at skrive album, og så L-O-C-K. Album lock. Så der, så lige nu vil jeg slette dem på. Ja, lige nu ser det ud af meget sjovt. Min front her. Men det bliver fint. Bare vent, bare vent, bare vent. Om ikke andet, så kan vi jo altid pille det hele af. Eller lave noget nyt. Og så kan jeg sende den her til Helle, så kan hun lave den færdig. Helle og jeg, vi bliver enige om, at vi skal prøve med nogle ting, som vi har liggende. Som vi ikke rigtig enten er kommet videre med mærkelige årsager. Eller noget, så det er lidt spændende. Jeg har allerede fundet et par ting frem til hende.
Og jeg er godt nok spændt på at se, hvad hun får ud af det. Nå, det var det. Så skal vi have et eller andet. Papir. Jeg skal kigge op i kassen her, hvad vi har her. Vi har her en dame. Nej. Jeg mener faktisk også, at den her, den er fra Tracy af. Nej. Det er bare at prøve sig frem her. Det er min lidt mindre model. Ja, jeg tror, jeg prøver lige at... Hvad gør vi? Vi gør sådan her. Ej, det skal være mindre. Jeg vil helst gerne have blonden med, jo. Så. Her. Så skal vi lægge det her ind under. For at give noget støtte. Eller også. Ja. Og sommerfugl her. Jeg skal også passe på, at man ikke kommer til at proppe for meget på. Det kan hurtigt blive grimt. Og det er der, jeg skal lære det. Jeg er ikke så god til det der med at begrænse mig. Men det tror jeg godt, I alle sammen ved efterhånden. Nej, vi skulle jo have det vendt om, vent lidt. Vi skulle have det til at ligge. Den her var jo. Sådan der. Så vi skal have noget til at lægge den vej. Så nu er det jo ikke noget, vi har hende her og pigen her. Så prøv at se her. Prøv lige at se. Det kunne da ikke passe bedre, det her, synes jeg. Så kunne vi bruge noget af det der avisbørg, der vi lige havde fat i lige før. Ikke den der. Den må der. Og vi tager lige et stykke helt bog, tror jeg. Nej, ikke det der. Det har vi måske. Jo, det har vi her. Jeg troede lige, at jeg var gået glip af min bog. Super sødt. Lad os prøve at få det ind her. Sådan der. Og her også. Jeg er gået glip af noget. God aften, Tina. Det er jo, hvad der kan ske. Det gjorde jeg også her i går. Der faldt jeg også lige i søvn, mens jeg sad og så tv. Normalt ser jeg aldrig tv, men en gang imellem skal det jo til. Jeg synes lige, jeg mangler nogle nyheder. Lidt mere af. Sådan der, prøv at se her. Det bliver rigtig smukt det her. Jeg klipper den her til. Hvor er det kært det her billede.
Nå, så lægger vi lige dem her herover i, og dem her lægger vi også derover. Jeg lavede sådan en bunke til min papir herover sådan af. Så kan vi lige sætte den med igen. Åh, oh, der var der også den her. Ej. Så den her. Og så tager vi lige og fjerner den der. Sådan der. Og så tager vi lige den her. Nu skal du huske at vende papiret rigtigt. Hvad er det for noget papir, jeg skal vende rigtigt, Helle? Og har jeg gjort noget forkert, vel? Hvad var det, du tænkte på? Og han skriver, og jeg har svært ved at gå noget på. Jeg ved ikke helt, hvad du mener, sød Hanna. Skal vi ikke lige sværte det her engang? Jeg håber, vi bliver helt færdige med, med omslaget her i dag. Nå, ja, det med damen, ja. Ja, hun kunne jo ikke ligge der. Og nu den skulle vende den rigtige vej. Det er jo et helt andet specielt album, må jeg sige, at jeg hoppede ud i. Det var ikke lige sådan, jeg lige havde regnet med det. Jeg tror altså lige, at jeg hapser den der. Nu kan jeg ikke huske, hvor jeg gjorde det den der til at distress med. Så jeg prøver bare lige min saks. Det kan man nemlig også godt bruge. Man skal bare ikke trykke så hårdt. Men alligevel hårdt nok, så det kan lave sådan en effekt her. Jeg føler allerede, der er groet der på bordet. Få mere pynt. Hanne skriver, du sagde, at du har brugt tit for meget pynt. Jeg bruger for lidt. Det gør jeg også nogle gange, det bruger jeg også for lidt. Men det er jo fordi, jeg ikke rigtig tør at bruge de ting, jeg har. Og det er jo der, hvor jeg er kommet ud allerede nu. Men jeg bliver nødt til at bruge noget af det, jeg har. Fordi der er simpelthen ikke plads hjemme til, at jeg kan købe noget. Udover sådan lidt små ting her og der. Og hvis det er noget, jeg selvfølgelig skal bruge til undervisning eller et eller andet, så skal vi jo have det selvfølgelig. Sådan der. Så klister vi lige den der på. Kom nu. Nå, den gider ikke mere. Slut på. Væk med den. Farvel. Så var den næste. Nej. Okay, der kom godt nok meget ud. Det er nogle nye tuber, jeg har købt. De er godt nok hårde. Eller hårde. Må jeg lige rende. Ligger vi den. Og skal det den hende rigtig vej også. Sådan der. Holder vi så lige ned i et øjeblik. Ja, så skal du se mit rigtige skrivebord, Hanne. Det er, hvor jeg plejer at sidde. Hold da gæld. Det ligner virkelig, der er blevet sprunget en bombe, altså. Det er helt vildt. Jeg tror lige, vi skal have den her dims på her.
inden jeg prøver for mange ting på. Så vi gør lige det, vi maser den godt op. Så vi den her fast, sådan der. Forresten piger, jeg har vist nok en mere af de her låse her. Der kan vi da godt finde ud af et eller andet der, hvis det er, du har lyst til dem. Fordi hvis du begynder at købe fra AliExpress eller sådan noget, så skal du nok ikke forvente, at du får det her i år. Nu har jeg prøvet at bestille tre forskellige slags ting, og der kommer bare ikke noget. Og det er altså 3 måneder siden, 4 måneder siden, at jeg sidst har bestilt noget. Jeg bliver lige nødt til at hente min, min skummemåtte. Så. Jeps, jeps. Men det finder vi bare ud af, piger. Ingen problemer der. No problemo. Gør vi den her igen. Prøver vi den her ind i. Det var smart, hva? Ta-ta. Gør vi den her for. Og så gør vi lige den her nogenlunde lige. Sådan der. Der tror jeg. Hopper vi lige hurtigt ned på den. Og der er hul. Oh, nu skal jeg jo lige passe på. Jeg tænkte sgu nok på det. Jeg fik lavet hul i lort igennem. Okay, mand. Der er bare aldrig nogensinde noget, der må lykkes her for mig, bare. Hold nu kæft. Så. Ja, hvorfor ikke? Så er vi lige her. Skal vi finde holdet her? Hallo, hvor er du henne? Men jeg ved så bare ikke, om jeg har flere i de der brads der i farven. Samme farve, som jeg har nu her. Så det må du lige prøve selv at se, om du har nogen selv, piger. Og ellers bliver det jo bare i en anden farve, så kan du bare altid farvelægge dem, ja. Det er jo bare ved en guldfarve. Det gør jo ikke noget. Vender vi også lige andre. Hvis vi kan. Jeg kan lige starte med at proppe noget dobbeltklæbende tape på. Fordi så holder det der lidt imens her. Sådan der. Vi kunne jo selvfølgelig også bare prøve noget washi tape på. Jeg tænkte også, at jeg skulle have lidt blonde herinde også. Så bliver det sådan her. Der. Fantastisk. Det kan jo også godt sagtens være den her vej egentlig. Nej, nu har vi besluttet os. Vi laver den her vej. Nu skal vi lige have det søde billede på her. Og der prøver jeg bare min bogbinder lige. Den er godt nok flydende i dag. Det er også bare meget varmt. Sådan der. Cirka. Kan vi se, hvordan det ser ud. Jeg tror også, jeg er meget godt ud. Det
sådan noget måske. Eller nej. Sådan. Vi skal lige se, om vi kan få de her hvide kanter lidt mere farve. Og sammen også det her. Det er lige lyst nok. Det lyder sjovt. Sådan der. Sådan. Jeg drøber den her, hvor det er irriterende. Hold op med det. Super. Super duper, Pia. Nå, skål i kaffe. Det må vi jo altså ikke glemme. Det passer faktisk meget godt i farven, det her. Hvad med det her? Nej. Den her kan også godt gå an. Den her kan også godt. Nej. Jeg har også fundet sådan en fed en her, men den er mere grønagtigt i det, synes jeg. Hvad med den her? Den passer perfekt. Perfekt, perfekt. Skulle ikke proppe noget af det her op i sig, i stedet for? Hvis vi kan. Ja. Det er en snydrulle. Der er ikke nogen åbning. Jeg tror, der er et eller andet her. Yes. Jeg prøver at se, om det ser pænt ud sådan. Det gør det. Jeg lader lige det her i. Kom så, lille ven. Kom her. Tak for det. Tak, tak. Skulle vi så ikke prøve noget blonde ind under os? Det gør vi. Blonde, blonde, blonde. Måske. Og så den ovenpå, ja. Hvad det gør vi? Bare sådan en tynd. En tynd dut. Og det klister vi lige på her. Sådan der. Og forkert vej. Ja, der er det jo så en ulempe at have lim på fingrene. Fordi at så sidder det bare fast. Og vi kan altid klippe kanterne af her. Og så tager vi lige noget vasitape. Det skulle være tykkere. Så gør vi bare noget andet. Så lægger vi den her ovenpå der. Ta-ta! Så limer vi det her. Wait. Sådan der. Så tager vi da bare den der. Det gør ikke noget. Og så kan vi putte vasitape på. Sådan der. Han skriver, at den bogbinderlim, du lånte mig, er rigtig god til tapet, som du sagde. Yes!
Anne skriver, at jeg går lige ud og laver intensiv. Åh, lav også lige en til mig. Jeg bliver lige tør for kaffe, kan jeg se her. Det går ikke. Så begynder vi sådan her, så er den her fine en her. Vi klipper det lige til her. Ellers synes jeg, at det ser ud af helvede. Sådan der. Og her også. Hallo? Oh, Pia. Det var kartonet, det der. Nå. Ja, ja. Så er det prøvet med. Sådan der. Han er ikke meget sød. Hvorfor? Kan vi lige sætte den på her? Hvad, vi skal have noget af det andet lin på, måske. Jeg synes ellers, jeg havde pres godt på det. Nu bliver det sjovt, at jeg skal lave dem den anden vej. Nå, så skal vi lige have noget herind. Jeg vil sige, så åbner vi den sådan her. Jeg skal lige beslutte mig for, så åbner vi op her, og så kan vi bladre den vej op. Det bliver da lidt noget rod egentlig. Jeg ved hvad. Vi prøver. Så skal man jo altid lægge den ned, og så bladre den vej rundt. Eller lægge den den her vej. Og bladre. Kan man altid lave en domme her også måske. Nå. Vi skal også lige have lavet bagsiden, inden vi giver os for meget ud i alt muligt. Sådan der. Og jeg tror også bare, vi tager noget af det her. Halløj her. Sådan der. Det skal jo fylde lidt meget, så vi tager lige det her af. Det er sådan en lille smule mere af. Sådan der. Så svært at vi lige kan den på den her også. Hej Solvej, og tusind tak. Tina skriver, kunne du ikke lave den lige som flip album til foto? Flip album. Jo. Det kunne man jo godt, men nu har vi jo lagt. Vi har jo lavet den sådan, så den vender den her vej jo. Så skal man gøre det sådan, at man åbner op her, og så alligevel har den her. Jeg prøver lige at poppe de der indsats i, eller de der signatur i. Jeg prøver lige med signaturen lige med.
putter vi den her på. Og så gulder jeg den lige. Fordi så ser den rigtig gammel ud. Og så tager man den bare lige lidt henover. Ganske lidt. Ikke noget med at trykke ned eller noget som helst. Bare lige køre henover. Sådan der. Og den limer vi lige på her. Der. Og der bruger vi selvfølgelig bogbinderlim. Jeg tror, min fryser er ved at gå af. Jeg har sådan en ekstra fryser ude i køkkenet. Så vi har sådan en kæmpe kummefryser over på den anden side. Men så har vi en lille fryser heroppe. Så når det er, min angst er rigtig, rigtig slem, og jeg kan komme over. Det er altså rart. Sådan der. Og så kunne vi måske lige prøve nogle af vores nye klistermærker, vi lavede her i går. Kunne det ikke være hyggeligt? Kan snart ikke være nogen sted her med mine ting her. Prøv at bare lige saksen her. Det er den her bog her fra Helle. Vil I se den? Totalt fed. Og duften af gammel bog, jeg elsker det. Jeg elsker det simpelthen. Så lægger vi her. Så. Jeg ser her, vi har nogle klistermærker her. Og jeg havde jo også den der, jeg tænkte, vi måske skulle have brugt. Det kan vi proppe indeni. Så er der den her, jeg også godt ville have brugt. Men det kan vi bruge på et andet album. Lad os se. Men lad det ikke sne. skulle vi bruge den der med sommerfuglen her? Jeg tror faktisk, det ville være rigtig flot her. Se lige der. Nu er der ikke et øje, der er tørt her. Men det var der i hvert fald ikke tidligere i dag. Hold da nu fest, mand. Jeg fik da godt nok tudet lidt. Helle, hun havde sendt mig en kæmpe pakke, mand. Det var helt vildt. Nå, lad os så lige prøve med de der signaturer indeni. Dem har vi lige her. Altså det jeg tænkte, det var at vi skulle have dem her op og sidde. Og så skulle vi lukke her. Men det kan jeg godt se, så får vi et problem med det der. Så vi bliver nødt til at vende dem den anden vej. Og køre den her vej her. Sådan der. Og så har vi den lukket her. Sådan der. Ring. Så kan vi åbne her. Og så vender vi den, lægger vi den ned og åbner sådan her. Så de lukker op den her vej. Ta-ta!
Var det sådan, Tina, du tænkte, eller var det noget andet flip-flip? Men her måske, at det skulle flippe ud. Lad os lige prøve med den her. At de måske sidder fast på den her måske. Sådan der. Nej, det bliver for meget, tror jeg. Så vi gør det den her vej. Ja. Sådan der. Og så skal vi selvfølgelig bare huske... Ja. Der skal jo ikke ligge nogle ting løst nede i nogen steder, jo. Men det gør det jo heller ikke, når det er, man putter det ned i, jo. Så putter man det jo i en lomme eller et eller andet andet. Så tænker jeg, at den her kunne komme indenfor her, hvis det er, at man så lige åbner op her. Og giver det noget stabilitet her. Og så en ramme. Og så kunne jeg prøve et billede af mig selv. Nej. Nej, nej. Så kan damen her måske komme ind i billedet her. Eller som et billede. Ja, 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 se der. Hold da op, mand. Så er der noget om, at jeg har en limkant på bagsiden, eller har jeg fået ødelagt det, efter jeg har bagt den i ovnen? Jeg skulle teste den og se, om den også kunne klappe i bagt, eller jo, bagt. Der med det der kafferæs der. Jeg tror bare, at jeg limer den på. Jeg putter bare lige på her. Men så er omslaget mere eller mindre jo færdig nu, jo. Så kan man altid proppe noget ekstra på, hvis det er det, man har lyst til. Og så er det ellers bare signaturerne og siderne indeni, vi skal have gjort færdig her næste onsdag. Men jeg tænker her i morgen, at jeg lige laver et par film til, hvordan man kan lave nogle forskellige slags lommer og sådan noget ind i vores lille album her. Skulle vi lige sværte den her, bare fordi vi kan. Det her, det er bare sådan noget collage, jeg har lavet. Det er et gammelt bog, der ligger herinde under, og det her, det er Tim Holst node rispapir, som jeg havde købt på et tidspunkt. Og så har jeg bare tistet det på. Det er samme kasson. Jeg skulle bare se, hvordan det ville komme til at se ud, og det blev ikke sådan, som jeg faktisk gerne ville have haft det. Men okay, jeg har jo heller ikke proppet gesso på, eller noget som helst på, jo vel. Så, ja. Yeah. Sådan er det jo. Nu prøver vi den sådan her, i stedet for. Det er også meget godt. Det er alt det fnul her. Det gør ikke noget. Det vi lige den her på. Nej, vi skal lige have den her på først. Kunne man måske lige tage noget af Helles blonde igen. Og lige køre ud langs kanten her. Sådan der. Ja, så her. Det gik. Wow. Der lød jeg godt nok selvfed, må jeg sige. Undskyld. Jeg blev bare lige så glad, at det så faktisk rigtig, rigtig godt ud. Hvordan var det så? Den her vej, eller var det den her vej? Det var den her vej. Sådan der, og så masser af lim på den her. Rykke den herfra. Sådan. Holder vi den lige fast her. Tina skriver, det var lidt et andet system, men synes, det du laver ser kanon godt ud. Tak, Tina. Tak, tak. Hej, Gitte, og velkommen til.
og Helle skriver, det er super flot, Pia. I tak. Tak, tak. Hvor er I søde. Jeg er ikke vant til alt det ros her. Men det er dejligt. Det er dejligt at få ros. Man bliver så glad. Og så får vi også forseglet den her. Så det er jo ret godt. Så der ikke er noget, der ligger og ødelægger noget inde i albummet eller noget. Det er jo, det vil være lidt ærgerligt, vil jeg sige. Sådan der. Så putter vi lige noget lim også på her. Og husk nu, jeg laver et kursus i sådan et album her. Ikke lige den her størrelse, men meget større. Ja, meget større, det er jo faktisk ikke. Og det er her hjemme hos mig. Den 5. august. Dagen før vores bryllupsdag. Og ja, jeg tror lige, vi skal prøve at give det her lidt sværte. Jeg bliver desværre nødt til at tage lidt penge for det, på grund af, at der går rigtig meget materiale til. Og jeg skal jo lave rigtig, rigtig meget, og jeg skal have købt rigtig mange ting til det. Så jeg håber da på, at I er nogle flere. Jeg regner med, at vi er omkring 6-8 personer, og jeg gør det sådan, så det bliver inde i min stue, i stedet for, jeg skal have lavet lidt rundt her. Igen, og sat mit skrivebord herover i stedet for. Jeg synes, det giver meget mere. Også bare det der, jeg får det der lyset fra det her vindue, der er heroppe. Det giver meget, når man sidder her. Så ja, bare så løjer. Så fik vi også allerede et lille album. Skal vi også bare have noget heroppe på. Men jeg tænker, det kan vi gøre næste gang. Nu er klokken tid til at sige på gensyn. Tiden går jo stærkt, når man er i godt selskab, må jeg sige. Hold da nu op. Lad os lige se, om vi kan få det her på, måske. Ja, så her. Det skal bare lige klippes til, ikke? Men det gør vi ikke nu. Eller måske den her. Se her, den passer jo her til. Må det være, den klister lige på med samme. Man har et standpunkt til at tage et nyt. Og ellers sender det bare med, at jeg kommer til at lave hele albummet. Lidt ligesom sidst. Det vil være lidt øve. Se, den her vej skal du ind. Se her. Så matcher det jo det hele. Ta-ta. Hanne skriver, Æv, mobilen gik lige i sort. Skrev hun, det er altså rigtig flot lavet. Jamen tusind tak. Så du kan godt se, Hanne, du bliver nødt til at komme med næste gang, jeg holder kurser, så du også kan lave sådan et kæmpe stort et her. Eller sådan et, noget af det her. Kan du godt lige få øje på, ikke? Indtil videre har jeg 2, der er tilmeldt. Men der er jo stadig lidt tid at løbe på, så det går nok alt sammen. Jeg har bare sat sidste frist. Jeg var nok fan af det. Det kan jeg sgu da ikke huske noget. Det står inde på mit opslag. Jeg tror altså, vi skal have lavet sådan nogle små ben ned under her, så den kan stå op. Vil det ikke være super flot? Og så tror jeg lige, jeg skal have rundet de her hjørner her. Og så må jeg hellere lægge det fra mig, så der ikke er mere, jeg lige pludselig laver her.
går ikke. Det gik ud over noget her. Det var godt. Så kan vi lige have svært kanten her. Så er det stop for i dag. Slut, brudt, finale. Så kan jeg sidde og øve mig på alt muligt andet bagefter her. Må jeg lægge det her væk fra mig. Sådan. Så fik vi sådan et fint, lille, sødt album til at starte med her. Så den venter på hovedet igen, den der sommerfugl. Hun får forstået skriften så den vej. Pia. Nu må jeg lige hellere vente den rigtige vej her. Vi har den her. Vi vender den lige den rigtige vej. Det andet her, det går ikke. Sådan der. Ja, nu vender den rigtig. Jo, nu vender den rigtig. Sådan. Det lyder spændende, Hanne. Jeg håber i hvert fald, du kommer med os her den 5. Det kunne være 5. august, det kunne være super hyggeligt og sjovt. Der bliver også serveret en masse lækre ting, og der kommer en masse materialer på min hånd af. Og så skal I bare selv have jeres egne redskaber og sådan noget med, så yes. Målet vil cirka være A5 størrelse piger. Piger spørger, hvad mål på det, vi skal lave den 5. august. Det er i A5 størrelse. Det bliver ligesom noget eller det her. Det er bredere, men ja, noget eller det her. Og det her, det er læderpapir, jeg har brugt udenpå. Og jeg kan ikke helt beslutte mig for, om det er det, vi skal bruge næste gang også, eller hvad vi skal gøre. Jeg har i hvert fald en masse fede idéer til, hvad det er, vi skal lave i vores album, så ja. Men det får I at se nærmere, når det er, at vi laver. Okay, Hanne, jeg noterer dig den 5. august. Super. Gå lige ind på opslaget og lige læs på, hvad det er, der skal foregå, og hvordan der vil ledes med ting og noget. Og med betaling og alt det reste også. Så vi har det hele på de rene linjer. Og sådan, så jeg ikke lige pludselig bliver punget for, at jeg skal... jeg måske ikke har sagt, at I ikke skulle måske tage en saks med, eller... Ja, jeg tror nok, jeg har fået skrevet det hele ned, hvad det er, I skal have med selv. Jeg har desværre ikke redskab at tale. Ikke nogen, det kan jo være, jeg får det på et tidspunkt. Man ved jo aldrig. Men, de damer. Pia skynder sig hurtigt skrive ja til læderpapir. Så ja, jeg har også en del liggende. Må vi jo lige se, hvor mange mennesker vi bliver. Fordi jeg tror, jeg har halvanden rulle tilbage eller sådan noget, så... Må det ikke godt, vi kan finde på et eller andet med noget læderpapir, så... Så vi får noget eller det samme. Som det andet her. Men ja, kan I nu have en rigtig god dag, eller aften hedder det, og så ses vi igen næste onsdag, der laver vi signaturerne færdig, og ja, så skulle vi gerne blive færdige næste gang. Så det bliver spændende, jeg glæder mig til at se, hvad I også har lavet indtil nu. Så smid det endelig op ind i gruppen. Men kan I nu have en dejlig aften. Vi ses derude, og tak i aften. Hej hej! Og Helle, god ferie! Selv tak, Solvej. Og ja, det var hyggeligt. Jeg slutter nu. Hej hej!